Start. På kloden lever der rigtig mange væsener. Deriblandt er en af dem mennesket til væsen, der er mest destruktiv og altødelæggende på jordkloden. Deriblandt er der et rigtig godt eksempel, der står lige der og er i gang med at få ren Ribe Å. Atmosfæren er et luftlag, der holdes fast af jordens tyngdefelt. Atmosfæren består af vigtige gasser, såsom oxygen og kuldioxid. I atmosfæren er der også andre sfærer. Fra det øverste, så er der eksosfæren, termosfæren, mesosfæren, stratosfæren og troposfæren. En stor del af atmosfæren består af troposfæren, der udgør næsten 90% af atmosfæren. Troposfæren er i gennemsnit 10 km over jordens overflade. Heri indeholder troposfæren en lang række gasser, hvor i kvælstof og oxygen udgør den største del. Derudover er der også en stor del H2O-molekyler, som i vanddamp og i de iskrystaller og regndråber, der er i skyerne. Litosfære er den ydre skal af jorden, og den har en tykkelse mellem 5 og 50 km under oceanerne og 50-200 km under kontinenterne. Det er for eksempel litosfærepladerne, der danner jordskælv og vulkanudbrud ved pladegrænserne. Sådanne katastrofer skyldes på grund af konvektionen mellem de forskellige litosfæreplader, såsom når de gnider hinanden mod hinanden eller væk fra hinanden. Et godt eksempel er jordskælv i Sendai i Japan 2011, der forekom subduktion mellem to plader, hvilket skabte 10 meter høje tsunamier. 300-400 mennesker omkom. Biosfæren er der, hvor alt det levende er. Levende organismer som i planter, dyr, bakterier osv. Det er kommet på tale, at biosfæren er ved at blive formindsket. Til dels på grund af forurening, udryddelse af landområder, nedhugning af Amazonskoven og udryddelse af dyr. Alt det sker på grund af et levende væsen, nemlig mennesket. Vi forurener med alt vores CO2-udslip, som for eksempel bilen. Vi ødelægger store landområder for at få ressourcer i Amazonjunglen, og vi er dyr for at få føde, hvilket er skyld i mange dyrearter. Hydrosfæren er alt vand på jorden, og det er på tale, at vandmængden på jorden er ved at stige. På grund af det store CO2-udslip, så svækker det ozonlaget, som så gør, at isen på Nordpolen og på Sydpolen smelter, hvilket vil få vandmængden til at stige med ca. 7 meter globalt set. Nogle organismer, såsom planter, optager CO2 for at generere sin energi og holde sig ved lige, og det gør det igennem fotosyntesen, som vises sådan. Andre organismer, såsom mennesker, bruger respiration for at køre rundt, som vises i den her linje. Et godt eksempel her er koen, da den respirerer ligesom mennesker. Men det er ikke sådan, at det bare bliver til CO2. Det bliver bare omdannet til noget andet, som vises således. Koen spiser græs. Koen fordøjer og får luft i maven. Koen lukker gas ud, som er CO2. Gassen stiger op og bliver til skyer. På et tidspunkt begynder skyen at blive utæt. Så kommer der nedbør. Nedbøren falder ned på jorden og bliver optaget af græsset og af planterne. Koen spiser græsset og planterne. Koen fordøjer og får luft i maven. Og så videre, og så videre. Biomasse er en betegnelse for at bruge stof, som bliver dannet ved planternes fotosyntese til energi. Biomasse er den største vedvarende kilde, og vi får i Danmark over 4 gange så meget energi fra biomasse som fra vindenergi. Biomasse er en god fornybar energikilde. Blandt andet er nogle selskaber og kraftværker begyndt at forbrænde flydende biobrændsel, såsom bioetanol. Et olieselskab begyndte i 2006 at lave benzin med 5% bioetanol, som er produceret af korn, majs, sukker og lignende afgrøde. Ja, jeg kører mod Ribe nu fra Hviding sammen med Christian Garp. Kører en Lupo. Den kører på diesel i stedet for benzin. Og ja, den første bil blev opfundet i 1900. Og ligesom der har den forurenet vores jordklode. Altså en bil bare i Hviding vil ligge skadet, men når det er sådan
næsten hver eneste husstand har en bil. Så det er pretty skidt, eller ret skidt for miljøet. Og hvad er det? Når man kører i bil, som vi gør nu, så skærer vi ozonlaget, som er oppe i atmosfæren. Og eftersom der er så mange, der kører i bil lige nu, så skærer det så meget, at der er temperaturskiftninger og så noget. Der er nogle steder, hvor det bliver varmere. Man kan se, at Nordpolens is er ved at blive smeltet, og andre steder. Og her i Danmark, der er vejret det er også helt op at køre, fordi det er stadig koldt, og det er påske. Og det har også nogle bivirkninger fra global opvarmning, og hvor miljøet bliver forurenet så meget. Man kunne måske forbedre det med at først dem, der rejser rundt, og de kan måske lige overveje at tage cyklen i stedet for. Som jeg har 100 meter til op til købmanden, og min mor vælger nogle gange at tage bilen og køre til Ribe og handle. Der tænker jeg nok, altså det tager en halv time at cykle til Ribe bare. Så en hel dag forud, der kan du sagtens tage cyklen der, eller bare tage den lige op til købmanden. Der er 100 meter fra vores hus. Overall, så burde de fleste nok cykle noget mere. Eller i hvert fald tage offentlig transport, f.eks. som tog og busser. Fordi for eksempel at køre rundt i København, det er jo hjernedødt på en måde. Fordi der er så mange, der kører derinde i forvejen, og det er langt billigere, fordi du holder så meget i kø derinde. Så det er langt billigere at tage toget, de har også S-tog, eller tage bussen derinde. Fordi det er rigtig svært at komme ud derindefra. Så i hvert fald cykel, det er jo altid det bedste alternativ. Fordi det er både sundere for en selv, sundere for miljøet, og det er billigere, helt klart. Og ellers er det altid, hvis du tager offentlig transport, så det er også en del sundere, eller det er bedre for miljøet. Hvad er det? Men noget nyere, det er som sagt, det er elbilen. Den kører som sagt på el. Det er meget mere miljøvenligt, end hvis du tager en bil, som den her, der kører på diesel bare. Som er mere miljøvenligt end en, der kører benzin. Elbil, de er begyndt at producere de her elbiler og lave tankstationer, er begyndt at lave eltanker, eller hvad man skal kalde det, oplader til elbiler. Og det kan du også have derhjemme. Så du kan faktisk spare sindssygt mange penge, fordi hvis du kan oplade derhjemme, så koster det jo ikke rigtig så meget at tanke din bil op. Og oven i elbilen, så er der også lavet el-scootere, så man også spare penge på det. Ja, det er meget bedre vedvarende energi. Og det vil være bedre for miljøet i det hele taget, hvis folk begynder at køre elbiler i stedet for. Hvis du kan se på Beijing, da de holdt OL i 2008, hvor det har været, ja, der kineserne ville have, at det skulle se bedre ud dernede. Så de lukkede omkring 1000 tankstationer inden for den nærmeste radius i Beijing. Og der skete det, at så kan man lige se solen på et tidspunkt, fordi at der forsvandt så meget os. Man er også begyndt at lave biler, der har solceller op på taget, så det kan være solenergi. Og som sagt, hvis der allerede kommer vedvarende energi fra vindmøller, så er det jo 1000 gange bedre, i stedet for at man producerer det ud fra kul og andet. Så hvis folk begyndte at køre mere i elbiler, eller bare cykle mere, eller tage mere offentlig transport, i stedet for at tage deres bil til 5 km på arbejde, så det ikke nok ville være billigere for dem selv. Hvis de cykler, så ville det også være sundere, men det ville også være meget, meget bedre for miljøet. Fordi som man kan se over hele verden, så er der, i Afrika, der er mere og mere tørke, end der nogensinde har været. Og på Nordpolen og Sydpolen, der smelter isen, og det ser ikke særlig godt ud. Og der har været flere konferencer og taler om, at vi skal forbedre miljøet. Men det eneste, der står i vejen, det er olieproducenterne og andre, der mister penge på det. De ikke vil gå ind for det. Så selvfølgelig, det kan godt være, at det bliver dyrt at have en elbil i starten, når du skal købe en. Men det vil stadig være billigere i længden, og det vil være bedre for miljøet, og det er vel det, der er det vigtigste.